Dette er en simpel model til at forstå, hvordan atomer arrangerer sig i et atomargitter. Det skal bruge en gammel CD- eller DVD-cover. Åbn låget, fjern CD'en eller DVD'en og den indre holder. Fyld coveret med små stålkugler, der anvendes i cykelnav eller pedaler, så kun fylde ca. 3/4 af dækslet. Luk låget og sæt tape rundt om alle fire sider af dækslet. Det vil sikre, at kuglerne ikke falder ud. Nu kan du afprøve modellen. Drej dækslet og se, at kuglerne pakker sig i forskellige kombinationer. Du vil se, at kuglerne aldrig samler sig på samme måde. Der er huller, og der er brudlinjer. Andre steder er atomerne tæt pakket og ligger symmetrisk. For at se variationerne, skal du holde og trykke og dreje, og hver gang vil kuglerne arrangere sig anderledes. Det vil give dig en fornemmelse af, hvordan at atomer ordner sig i gitre. Det er en billig og enkel måde at kigge ind i en verden af atomer.